I august måned havde Ishøjs borgere mulighed for at komme en tur til havs og opleve Ishøj fra søsiden. Det var der mange, der tog imod. Vi var med og talte med passagerer og arrangører af turen og fik en masse dejlige havbilleder. Søndag den 17. august sejlede udflugtsskibet MS Bjørnsholm ind i Ishøj Havn. Ombord på skibet var to naturvejledere fra Københavns Amt, der fortalte om miljøarbejdet i lokalområdet, først og fremmest om tilblivelsen af Ishøj Strandpark. Ishøj Kommune stod bag arrangementet om at se Ishøj fra søsiden. Hvis vi var op ovenpå derhenad. Sejladsen varede 2 timer, og det blev en dag, hvor vejrguderne viste sig fra deres bedste side. TV Ishøj var med ombord. Hvordan er det gået med billetsalget? Det er gået strygende. Folk har simpelthen været ellevilde for at komme afsted, og folk stod i kø, da vi startede på billetsalget, og vi har totalt udsolgt. Ja, vi har folk på venteliste, som desværre ikke kunne komme med. Og hvor mange er det, der er på skibet? Ja, vi har taget 150 mennesker med ombord. Egentlig er skibet sådan indrettet, at det egentlig kunne tage 170 mennesker, men vi synes også lige, at vi skulle have lidt plads til at være her på, så det var behageligt at være med. Så derfor har vi givet grønt lys for 150 mennesker. Er det fordi, I har lavet en meget stor markedsføring, at det er gået så godt med billetsalget? Jeg tror simpelthen, at folk er ellevilde for at komme ud på de her ture her. Vi ser det også, når vi laver turist i egen kommune med en bus, der kører rundt i kommunen, der også er altid totalt udsolgt. Og vi annoncerer det i Sydkysten, når det kører på TV Ishøj, så. Og det går godt. Nu har der jo været dårligt vejr i et par dage. Hvordan har dine nerver haft det her op til i dag? Ja, jeg må være ærlig indrømme, at jeg i går var inde og kigge lidt på DMI's hjemmeside og se, hvordan vinden var, for vi var lidt bange for, at der var meget frelandsvind, og at skibet stikker 3 meter, så vi var lidt bange for, at sejlrenden ikke var dyb nok, men da det så her til morgen var stille og roligt, så var slappet af igen. Jeg forstår, at det er første gang, du er med. Hvad synes du om turen? Jeg synes, det er dejligt. Det er rart at se det hele herude fra vandsiden af. Så det er en dejlig tur. Som Inger sagde, så hedder jeg Erik, og jeg har været administrator for Strandparken siden den start. Og jeg skal fortælle jer lidt om Strandparken. Først lidt om forhistorien. Se, det er noget med idéer. Nogen får en god idé, og så falder den i søvn i mange, mange, mange år. De af jer, der er gamle nok, der er nok et par enkelte, kan huske noget tilbage til 30'erne, ikke? De forrige århundrede. Dengang der var virkelig arbejdsløshed, så det ville noget. Som et led i at skaffe beskæftigelse, så byggede man noget, der hedder Kyststrandvejen. Det er vidunderligt at stå her på båden og kigge ind mod Strandparken. Der ligger som en hvid linje, smal streg, langt væk. Og vi kan ane konturerne af Arken, som er et meget smukt byggeri herudefra. Noget af det, som jeg tænker på, når vi sejler herude, det var, at da vi byggede Strandparken, så stod vi og manglede en masse sand, og det har vi hentet herude, hvor vi sejler nu. Vi har faktisk været ude med nogle store sandpumper, som skar sand op af bunden af Køge Bugt, og så pumpede vi sandet ind, 3 kilometer ind til stranden, og så lagde vi det ud derinde, og vi lavede noget, der ligner 50 meter strand per arbejdsdag. Vi hentede nu 3 millioner kubikmeter herude, så det har efterladt et hul ude i bunden af Køge Bugt. Det er lidt sjovt at tænke på i dag.
Men samtidig er det også interessant, at vi hentede 2 millioner kubikmeter inde på selve stranden. Så vi har flyttet rundt på noget, der ligner 5 millioner kubikmeter materiale. Og hvis man puttede det op og lavede en stor bunke af det, så ville det svare stort set til Himmelbjerget i størrelse. Og det er jo lidt interessant. Et af disse strandparken er på den måde blevet et af de største vandbygningsprojekter, der nogensinde er set i Nordeuropa. Og vi har haft folk fra hele verden, der har været med ud og kigge på det, både fra vandet og til lands. Så det er noget, som er fantastisk unikt at have disse 7,5 km strand så tæt på en storby. Har det påvirket livet herude, at der er blevet fjernet alt det sand, altså livet i havet? Det må du spørge vores biologer om. Det tror jeg ikke. Så meget har vi ikke hentet. Husk på, det er jo et stort bugt, så det er jo småting. Det er utroligt lidt, vi har været udhentet, så det kan jeg ikke forestille mig, at det overhovedet har. Så det, der er rigtig meget for os herude, det er egentlig ikke så meget, når det kommer til stykket i den store natur? Netop. Det er jo også en rar eftertanke om det projekt. Og vi har været med en gang før, for et par år siden, i Hammer Østen og Egnvær. Så det er jo helt pragtfuldt i dag. Det kan man slet ikke ønske sig bedre. Vi startede med at sidde indenfor, der var som sauna. Så tog vi vores stol med herude og har helt ideelt at være. Og det er vældig interessant. Vi har hørt det, som sagt, på de 2 år siden, der var han med os. Men man glemmer jo en masse ting efterhånden, så det er dejligt at få det frisket op. Og vi har virkelig et pragtområde her i Ishøj Kommune. Jeg har så ondt alle de mennesker, der synes, det er synd for os at bo i Ishøj. Fordi vi har det bare så pragtfuldt. Vi har nogle naturområder, der siger os bare to. Der er ikke ret mange, der kan leve op til det andre steder. Hvad fascinerer dig af det, som du har fået hørt i foredraget? Ja, det gør det jo ligesom andre mennesker, der kommer udefra og hører om det, at stranden er bygget op af mennesker. Og i dag ligger den som om, at det er et fuldstændigt naturområde som over Vesterhavet. Hvis man ikke vidste, ville man aldrig gætte på, at det var lavet af menneskehænder. Det er gjort så fantastisk godt der, så at det ligner et stykke rigtig natur i dag. Ikke? Der bare er skabt af sig selv. Har du boet i Ishøj altid? Nej, jeg har boet her i 13 år. Og jeg drømmer om at flytte herfra igen. Som sagt, da vi flyttede hertil, der faldt vi for huset, vi boede i. Og først, da vi havde boet her et par måneder, da vi havde fået os indrettet, og sådan, så begyndte vi sådan at kigge lidt udenom og fandt ud af, hvor meget vi havde fået oveni af alt det natur, der er ligegyldigt, hvilken retning man kører ind i landet og alle vejene der. Jamen, der er grønne områder og bundeland, og vi er meget fascineret af stisystemerne her også. Man kan køre udenom om biloser og tung trafik. Det er vi meget begejstret for. Også for alle de ting, Ishøj Kommune gør for borgerne. Børn, unge, ældre. Der er så utrolig mange ting, vi har, som vi heller ikke var klar over, da vi flyttede hertil. Alt sammen noget, vi har fået forærende oveni. Så vi er Ishøj borgere om hals. Det var dejligt. Tak skal du have. Er du her fra Ishøj? Jeg har boet siden 54, så jeg var med inden det hele taget begyndte med strandparken, da der kun lå en sandø herude. Der boede jeg hernede, ja, som stor knægt, ikke? Så du er fuld udviklingen af strandparken? Jeg var med så godt som hver dag, var jeg nede og kigge, hvordan tingene udviklede sig, og så, hvordan de pumpede sand ind og gravede ud og så videre, ja. Hvad synes du om det, det er blevet til? Jeg synes, det er imponerende. Jeg er dybt imponeret over, at det kunne lade sig gøre, men ud af det, vi havde dengang, med en sandø ude, en enkelt sejlrende, og så siv og sump. Vi gik jo igennem fra stranden af, eller det, man kunne kalde stranden dengang, og så gik vi så ud over sumpen og sivene, og ud til sandøen, og der badede vi så udefra på den anden side, hvor der så var god strand, men hvor det var mudder og pløer og sådan noget inden, ja. Det har været en fantastisk oplevelse at se det her. Og jeg er glad for, at jeg kunne flytte ned igen som
mange af de ishøjborgere, der er i dag, er nogen, der har været barnefødt hernede, som er vendt tilbage, fordi vi har fået sådan et lækkert område. Ja. Som vel nok skyldes blandt andet Per Madsen og andre socialdemokrater, der har gjort meget for Ishøj Kommune. Jeg var flyttet til København i... Jeg var væk i 9 år, ikke? Og boede så inde i Valby, og havde så mulighed for at flytte hernede igen og købe så et hus hernede. Jeg har været utrolig glad for det. Og mine børn også, de elsker det. Hvad så med dem, der siger åh nej til Ishøj? Dem forstår jeg ikke. Altså, dem kender jeg ikke. Dem må jeg holde op med at tage mig af. Det kan slet ikke lade sig gøre. Har du været på sådan en tur her før? Jeg har været på cykeltur nede. Det er første gang, jeg vidste ikke, der var sejltur. Men det er så første gang, jeg har været med til dag. Men jeg har været på de der cykelture. Og i sin tid, da strandparken åbnede, der gik man fra Brøndby Strand ud til Ishøj og tilbage igen. Og der var jeg så heldig, at det hold, jeg var med, jeg havde en frisørsalon dengang. Vi blev nummer 1 med det største hold og fik så noget plat og noget medalje og sådan noget, ja. Og det er helt tilbage i 73-74. Hvordan synes du, det er at se Ishøj fra vandet? Pragtfuldt. Pragtfuldt. Jeg havde på et tidspunkt selv råd til at båd og sejle rundt herude, ikke? Og nu synes jeg, det var lækkert at komme ud igen, ja. Du har set deres båd? Okay, ja. Og har desværre ikke råd til det mere, men det var så okay dengang, ikke? Og nu synes jeg, jeg vil ud og opleve dengang til. Det er så skønt. Ishøj er Ishøj. Ja, vi kommer fra Ishøj. Ja. Er det første gang, I er med? Ja. Jamen, sådan tur her er det første gang, ja. Det er en utrolig dejlig tur. Det er rigtig spændende. Vi har boet hernede i 30 år nu, så det er første gang, vi ser det fra vandet af. Det er rigtig spændende. Jo, vi kan godt se de forskellige steder langs kysten. Jo, vi kan godt genkende dem. Ja. Vi er kommet meget over i Strandparken, også over i Vandensbæk Mose, og har fulgt det byggeriet de sidste, da det startede sin tid. Ja, så vi ved en hel del om det. Så vi kender en hel del til det i forvejen. Ja. Og vi er også med på nogle af de vandreture, der er omkring de der naturvandreture, vi er også med. Vi skal lige se, om det er klar. Så jeg synes, det er en rigtig, rigtig, rigtig god idé, at man gør de her ting. Jo, vi møder altid op, når der er nogle spændende ting. Så hvis der er sejltur næste år igen, så kommer vi gerne set igen. Det er helt sikkert. Skibet er styret med, at det har et ror. Det har alle skibe, ikke? Og nogle det er rent med håndkraft, ikke? Og vi har jo det her faste ror. Jamen det er jo, som man har haft det i gamle dage, før man havde el og andre ting, og det fungerer helt fint. Så er der, hvad der er, det elektroniske, hydraulik og elmotorer, den kører på auto nu. Svigter det, jamen så skal vi igen, den håndmanuelle pumpe, ikke? Svigter den, jamen så er det den gode gammeldags nødstyring, som rorpindsfunktion, ikke? Som man har som yderste konsekvens. Den sidder ikke nu, men den bliver sat på ude agter, hvor vi har roret. Ligesom man kender det fra en sejlbåd, der sidder man sådan pænt ude, så sidder man der og styrer. Ikke? Og det bliver jo så rigget til oven på toppen af roret, der er. Det er lavet, forberedt på det, og den kan lige monteres af et dæksel, og så kan man sætte sådan en på. Ikke? Og så rigget til med nogle taljer, så man kan virke så forsigtigt ind i sikkert sted. Ikke? Hvis det er autopilot, så er det en kurs og sat ind på det, og så passer den, indtil jeg ændrer noget på det. Ikke? Altså tingene bliver tjekket, og det bliver det gjort hele tiden, og altså, vi vil hellere imødekomme altså, tingene, i stedet for at vente, og vi servicerer det. Vi har jo dygtige folk, som der er de opmærksomme på, at der er et eller andet, siger, det her skal vi nok lige have kigget på, inden det er for sent. Ikke? Så. Altså, er det bare ren nostalgi, at man har et ord, der ser enormt flot ud og sådan noget? Nej, det er det ikke. Altså, man kan jo sagtens have et, der ikke var så flot. Ja? Altså, med funktionen skal jo være der, ikke? Man kan jo så have et eller andet, en ring eller stålerum. Det er jo ikke så pænt, vel? Men det er jo pænere med sådan en fint travrum. Nu har jeg lavet det her sådan 24 år siden, jeg startede det, ikke? Og det er jo... Vi laver alle mulige slags ture, altså nu det her det er en speciel tur, ikke? Og vi laver mange speciel ture med det skib her. Det er firmafester, det er bryllupper, runde fødselsdage, altså alt hvad man har lyst til at skal lave noget anderledes. Ikke?
på det skib her, jamen, vi kan have 140 spisende, der kan være til en fest. Ikke? Og, jamen, min drøm det var at komme ud og sejle, og det gjorde jeg også. Jeg startede min karriere ved at tage ud og sejle på langfart og sejle fra bunden af, som man gjorde dengang, dækstreng, jungmanden, natmatros, som man skulle. Det var grunduddannelsen, og så har jeg så sidenhen kommet på navigationsskole og taget den. Det gik godt nok 10 år, eller 8 år efter, at jeg stoppede med at sejle, for jeg har lavet noget andet, men jeg kom tilbage til det igen. Og det, så jeg har gennemført det, der var min drøm. Drømme er gode at have. De kan bringe en vidt omkring. Vi har været en tur rundt om Ishøj fra søsiden med MS Bjørnsholm, der nu skal tilbage til Nyhavn, hvor den hører hjemme. Vi siger tak for en dejlig tur og glæder os til at være med igen næste år.